For cirka 2 år siden, der sidder vi i en parkeringskælder i København, og Marika hun vil gerne køre, da hun er den, der kender vejen bedst til det sted, vi skulle hen. Hun starter bilen, eller forsøger i hvert fald, og den hopper. Og det gør hun igen, og den hopper, og Marika er helt sikker på, at bilen den skal på værksted, fordi den er gået i stykker. Og efter cirka 5-10 forsøg, så siger hun, Peter, vi er enige om, at koblingen den sidder i midten, ikke? Graviditetsperioden var en hård tid. Hvis man bare kom en smule på tværs, og det gør man jo som lillebror, så var der ballade. Også selvom jeg ikke rigtig havde gjort noget. Men jeg lærte rimelig hurtigt, at jeg bare skulle holde hende lidt på afstand, og måske fodre hende med nogle spangsbær flødeboller. Det var da alligevel en smule hårdt den dag Marika og Thomas fandt hinanden. Lige pludselig var der noget, der var mere interessant end at drille lillebror, så han fik ikke så meget opmærksomhed, som han plejede. Men til gengæld for at miste lidt af min søster, havde jeg jo fået en ny bror og en rollemodel. En, som kunne vise mig, hvordan man var med på moden, og sørge for at have den fedeste mobil. Og på trods af at jeg går op i det, stadig formå at have begge ben solidt plantet på jorden. Og sidst, men ikke mindst, hvordan man bør behandle en kæreste. Især en, der er lige så besværlig, som en søster kan være. It's impossible. Men jeg kan kun én vej. Altså, jeg kan også meget anstrengt ud, vil jeg sige. Så jeg kan holde den i gang i 10 minutter. Tillykke. Skål.